Del 1. Forklar, at forholdene mellem enhedsliggende sider er lige store, dvs. sætningen herunder. I ensvinklede trekanter gælder, at forholdene mellem enhedsliggende sider er lige store. Hvis trekanterne ABC og DEF er ensvinklede, og A er lig med D, B er lig med F, C er lig med F, gælder det derfor, at A divideret med D er det samme som B divideret med E, og det er det samme som C divideret med F. Og det kan så ses her, hvor vi kan se, at B og E det er den samme side, og det er to ensvinklede trekanter, så er E 3 gange større end B, og det samme gælder herover, at D er 3 gange større end A, og F er 3 gange større end C. Del 2. Forklar kort, at cosinus og sinus til en vinkel kan aflæses som henholdsvis første og anden koordinat af retningspunktet i enhedscirklen. Det vil så sige, at hvis vi har sat punktet heroppe i P, så vil den hosliggende katete, altså den her nede, det vil være, hvis vi siger cosinus til vinkel V, altså den her, divideret med hypotenusen. Ja. Og sinus til vinklen V vil så sige den her side divideret med den her side, det vil så være det samme som denne side. Del 3. Redegør for, hvordan man kommer frem til de tre formler herunder. Ved at taste cosinus og så vinklen V ind på lommeregneren, det vil så være det samme som at sige den hosliggende katete divideret med hypotenusen, og dermed finder man den hosliggende katete. Og det samme kan man gøre med sinus og så vinklen V, hvor det så vil være det samme som modstående katete divideret med hypotenusen, og dermed finder man den modstående katete. Trekant, det vil være det samme som at sige modstående katete divideret med den hosliggende katete, og det bruges til at finde en vinkel, at man ligesom finder forholdet mellem de her to, og det bruges mest til, som sagt, at finde vinkler.